ud i en skov. Så var det, at han gik ud i skoven, hvor han fandt en stor hule. Så tænkte Bob, hvad må der er nede i den hule? Så gik Bob ind i hulen, og så var det, at han opdagede 75 store trolde, der sov. Bob, han så dem alle sammen, og så han, at de havde 2 haler hver. Så han fik en meget god idé. Bob, han var nemlig en stor dreng, og han var god til knuder. Så han gik hen på alle troldene. Troldene, de sover meget tungt, ja, og han var meget stærk. Ja, så han tog alle troldene. Han vækkede dem ikke, men han tog alle troldene i hælden og bandt knude på dem. Der var også en masse store edderkopper derinde, og dem havde han også knude på benene. Så var det, at han gik ud igen, og så gemte han sig bag ved hulen. På et tidspunkt, da det var blevet lidt mørkt, og Bob han stadigvæk stod der, så var det faktisk, at troldene vågnede. De gik ud alle sammen. En af troldene vågnede kun, men ellers var det, at alle de andre, de sov. Og så den gik slæbende med alle de andre trolde bag efter sig. Det var nemlig en trold, den hed nemlig faktisk Eller Frederiksen. Så gik han væk derfra, men til sin store overraskelse. Pludselig var der trolde foran ham, bag ved ham, alle steder rundt om ham. For de vidste nemlig godt, det var ham. Men de kunne ikke stå rundt om ham rigtigt. De stod nærmest i en cirkel rundt om et eller andet. Men man kunne ikke se, hvad det var. De stod i en cirkel rundt om deres haler, fordi de var bundet sammen. Så det kunne ikke gøre ham noget. Lige meget om den ene ville løbe hen for at lange ham nogen, så blev den anden stående. Så blev de andre stående, så den kunne ikke komme derhen. Men så skete der noget stort og besynderligt. Pludselig kom der en varulv ud fra skoven. Så kom den, og den varulve ved I godt. Det er store farlige ulve, som der spiser blod og mennesker og får og sådan noget. De spiser faktisk. Ja, den her varulv, den var ret speciel, for den spiste nemlig trolde. Normalt ved du godt, at den bare en varulv er ikke en, der spiser trolde. Men den her varulv, som der hed Adolf, han var altså mega sulten, og han kunne godt lide trolde, så han tog trolden og spiste den. Alle trolde i en mundfuld. Og så var det slut på den historie.